Hjertelig velkommen til Her i dit liv, og i dag er vores hovedspil Aras Thune, som bor i Aarhus. Aras, du er født i Danmark i 1994, og der er særligt sket meget siden. Kan du fortælle de store træk, du har oplevet? Ja, altså efter min mor havde haft 1 års barsel, så startede jeg i vuggestuen. Og derefter startede jeg så i en børnehave med Regnbue. Og det var jo tiderne, for dengang kendte jeg ikke til lektier. Ej, det lyder godt. Hvor startede du så i skole? Jeg startede børnehaveklassen på min folkeskole, Møllevang, som jeg så gik i 10 år. Og var det nogle gode år, og hvad gjorde du efter folkeskolen? Ja, det var nogle rigtig gode år. Det var obligatorisk at gå 10 år i en folkeskole, som jeg nu startede i. Og efterfølgende blev det meget bedre, for der startede jeg så på en efterskole i Midtjylland. Kan du forklare nærmere, hvad det vil sige at gå på efterskole? Ja, altså på en efterskole, så er man sammen om alt. Altså, man har sådan en lille familie, kan man godt sige, eller alle er en lille familie. Man laver næsten alt sammen, man spiser sammen, har afholdt sådan fester sammen. Det hele er bare godt på en efterskole. Har du stadig kontakt med nogen fra efterskolen? Jeg må altid sige, at jeg troede, jeg mødte min livs kærlighed på et tidspunkt. Men det havde jeg så ikke. Men jeg har stadig kontakt til et par drenge over Facebook, men det er ikke det helt store. Så er det jo godt, at du kommer lige her. Ej, Cecilie, det går godt med dig. Velkommen til dig, Cecilie. Tak. Fortæl om Aras og dit forhold. Altså, vi mødtes jo på efterskolen, og så allerede den anden dag på efterskolen, der var der sådan noget speed dating. Og til speed dating, der stod mig og Aras og snakkede sammen, og han var helt rød i hovedet. Men han bildte mig bare ind, at det var solen, der gjorde ham rød i hovedet. Ja, det var godt nok lidt pinligt. Ja, men så dagen efter, der lå der et digt på min seng, og så kunne jeg jo regne ud, at det var fra Aras. Har du stadig det digt? Ja, det har jeg faktisk med i dag. Kan du måske læse det op for mig, Aras? Jo, det skal jeg nok prøve på. Tak. Værsgo. Jeg elsker regnbuen, fordi farven kommer glade. Efter regnvejr og mørke skyer dukker solen op med regnbuen. Som den flotte regnbue, som fylder himlen. Cecilie, jeg elsker dig. Det var godt nok et romantisk digt, Aras. Blev I så kærester, Cecilie? Ja, vi blev kærester ugen efter, og så var vi kærester på hele efterskolen. Hvorfor stoppede jeres forhold så? Det var fordi, at efter vores forhold, eller efter efterskolen selvfølgelig, der skulle arbejdes på udveksling i Tyskland. Og det langdistanceforhold, det gik bare ikke. Det er jeg godt nok ked af at høre, men det er godt, I kan ses nu så. Ja. Tak for besøget, Cecilie. Selv tak. På hvilken måde var den strengere? Jo, altså man skal have ekstremt meget respekt for lærerne, og man må på ingen måde snakke i timerne, og man skal kalde ens lærer ved efternavn. Og det er en stor forskel, der er mellem Danmark og Tyskland. I Danmark er det normalt høflighed at kalde en for du, og det er kun dronning, vi omtaler for de, eller vi tiltaler for de. I Tyskland så bliver man også betragtet som yderst uhøflig, hvis det er, man tiltaler nogen for du. Og det var noget, jeg godt nok skulle vende mig til. Det kan jeg godt forstå, det har været noget af en omvæltning. Men Aras, jeg vil gerne introducere en gæst, som du har set rigtig meget til, nemlig Christoffer Wartenberg, som var din værtsbror, da du boede i Tyskland. Du var på udveksling der. Og det skal lige siges, at Christoffer hverken taler dansk eller engelsk, så vi slår over til tysk fra nu af. Hallo! Christoffer, wie geht's? Gut, danke, Aras, gut. Christoph, Sie haben für ein Jahr mit Aras zusammengelebt. Wie war das? Also wirklich gut, wir hatten sehr viel Spaß und wir wurden sehr gute Freunde. Und Aras, wie war Deutschland und die Unterschiede zwischen Dänemark und Deutschland? Ja, Deutschland ist sehr gut, aber es gibt noch viele Unterschiede zwischen den zwei Ländern. Welche? Zum Beispiel die Sießen und Dusten, man benutzt in heute Dänemark nur das Du. Aber in Deutschland es ist sehr und viel wichtig, dass man in den korrekten Situationen setzt. Und Aras, war es schwierig, Deutsch zu lernen? Ja, ein bisschen am Anfang, aber ich habe es schnell gelernt.
Ist das richtig, Christoph? Ja, er hat es schnell gelernt, aber anfangs hat er gesagt, tut mir leid, aber ich kann wirklich nicht verstehen, wie ich die Sitzen und Duzen benutzen soll. Und das war nur ein Beispiel. Was mit dem Essen in Deutschland? Haha, Deutschland war nur ein bisschen... Nein, deutsches Essen gefällt mir nicht zu viel. Viel Fleisch und überhaupt kein Gemüse. War das ein Problem, Christoph? Nee, überhaupt nicht. Ich mag nicht selbst das deutsche Essen. Das ist zu viel. Was denken Sie über Dänemark, Christoph? Also wirklich toll, sehr gemütliches Land. Bestimmt. Wir sind dankbar, dass Sie den ganzen Weg von Deutschland gefahren sind. Ach, der Vergnügung ist mein. Det var alt, hvad vi nåede for denne gang. Tusind tak til alle gæster, og tak til Ars, fordi vi måtte præsentere.